du tage sådan en der, og så lader du den her, og så tager det lige så stille her. Skynd dig farve det der. Ja, skønt. Tia, kan du ikke skynde dig mere? Jo. Ej, du gør det fint, Tia. Flot job. Jeg drikker det bagefter. Ej, hvor lækkert. Hvor er der Du fejl? skal nok se bunden, før du drikker det der glas der. Jeg vil gerne drikke. Ah, okay, et det gør glas. jeg ikke. Det gør jeg ikke. Jeg gider ikke. Det er fysikglas, mand. Ja, jeg vil gerne. Jeg bliver drikke. mutant. Ja, det gør du. Jeg kan jo risikere for Det er store lidt- Det er muller. lidt for sent at sige det, er det? Det dufter af saft. Hvor Solbærsaft. har du gjort af min? Det ligger der. Hvor har du gjort det? Jeg ved ikke, hvor der sidder Mia med den. Maja. Er det ikke fint nok? Jo. Prøv at tage Den kommer et med billede. ind. Meget forsigtigt, eller Undskyld, hvad? Mia, tag et billede. Tag den der. Kan du se mig? Ja. Med det der. Sådan her. Ja, og så skulle du tage Og så den så helt langt ned. i bunden. Så langt ned du kan. Og så lige så stille ud. Oh my god, det er en blæksprut, det der. Bare tættere på Mia. Nej! Og han sagde bare, at vi skulle gøre det en gang, og så filme det der. Bare gør det en gang til. Det er jo ikke engang særlig sådan kraftigt farvet. Det er lige meget. Man kan godt se det. Hvad skal man gøre? Se. Vi kan godt prøve at tage det for det der. Sådan. Ja. Eller hvad? Det var Så flot. stop den, så kan vi Det er altså gøre det igen.